Jeg tror faktisk, hvis det er man virkelig lægger godt mærke til det, ikke? Ja. Så kan man virkelig se, hvordan det er, at han sådan prøver at slippe fri fra den der dyne. Ja, Og så, jeg tænker lidt, den angriber ham. Jeg tænker lidt og så kan man føle, så vågner han op, ikke? Og så er det sådan, altså, man kan godt se, at han kæmper med dynen. Hvad sker der, mand? Ja, og så... Og så vågner han op. For fundet. Han tænker, hvor er jeg henne? Nå, jeg er hjemme, ikke? Så kigger han bare. Han har set nogle ting, ham der. Ja, jamen Han har set noget. jeg synes, at han udfordrer kunsten. Han zoomer sådan ind på det der læs 10:30, ikke? Som om det er sådan et eller andet, man bare skal vide. Det er også noget, man skal vide. Ja, men det er sådan lidt... Hvad kan det kulturelle være i det? Er det sådan hans... Er det sådan... Er det Ja. sådan et nummer, han har? Ja, men jeg synes, altså... Jeg synes også, altså det... Hvad kan Jeg det synes- være? Ja, hvad kan det være? Det er mystisk. Du ved, jeg har det sådan lidt... Altså, det må være et eller andet... Altså, læs Altså- 10:30, det må være et eller andet kulturelt, Så- ikke? Ja, når jeg kender Kasper, Albert, ikke om? Jeg kender Ja. jo Albert, ikke om? Ja. Og han er jo, altså der er jo altid noget med ham, ikke? Og Ja. alt er der gemt en kunstnerisk detalje i. Alt hvad han laver, det er simpelthen, altså der er altid noget Ja. kunst i det han laver, det er altid gennemtænkt, ikke? Jamen, om? det er lige præcis det, jeg tænker. Ja. Og det, altså, så er der de der 3 emojis, ikke? Som den ene, den er sådan lidt, den er sådan lidt, hvad fanden sker der, ikke? Og så den anden, det er sådan, vi ryger Ola bare. Så den sidste, den er sådan, den er bare lidt blød og sådan noget, ikke? Det må være et eller andet sådan kombinerende. Det kan være hans tre bestående personligheder, du ved. Jamen, ja, det kan også være det. Altså også det der med, han, den måde han er på, ikke? om? Ja, præcis. Altså også det der, lyset i, hvis du kigger hele videoen igennem, så vil du se, lyset det skifter sådan lidt, det er sådan, det blinker Ja, lys, rød, det er blåt. du fuldstændig ret i. Det er faktisk rigtigt. Og det er faktisk et bare... Ja, og det er et godt træk for ham, og det er Ja. fuldkommen gennemtænkt. På den side, det er party mode, det her. Det ikke? er party mode, simpelthen. Vi er partyhumør Og så her. lige så ja. snart, da han tager bukserne på, ikke? Man kan føle på ham, ikke? At han skal have det der kulturelle ud af, at det er sådan, han sådan lige er stået op, og sådan slet ikke ved, hvad han laver. Ja, nemlig. Det er, Han ved ikke, godt. hvad Ja. fanden der sker, ikke? jeg synes, det er genialt. Prøv at Og så hvem skal er han have sin hat på, ikke? Fordi det er det, der udstår af Albert. Nej, Han er den danske Michael Jackson. men han er Michael Jackson. Jeg lover dig. Jamen simpelthen, prøv lige at se den hat der. Det er en vaskeægte cowboy hat. Det kan jeg godt se, faktisk. Ja. Der vil jeg godt mærke til det, ikke? Skal vi Ja. se, der var en... Ja. Men... Der var der, han så... Ja, man kan se på... Jeg synes, en ting, ikke? Der ikke udstår rigtigt i den her video, som der gjorde i Hellerup, dreng, ikke? Ja, Det er hans Rudolf-næse. Ja, Den synes jeg godt, vi jeg kan have noget mere af. det er hans gamle kendetegn. Fordi det kan vi se hernede i Hellerup, dreng, ikke? Hvis det er, Ja. man kigger godt efter, ikke? Så Måske- er det hans kendetegn, det er Rudolf-næsen her, ikke? Som det er fuldstændig, du kan se, den er i alle klip, der er intet at slippe væk fra her. Du kan simpelthen se, det er Rudolf-næse på fuld sving her. Så kan vi, Ja. jeg tror også lige, der er godt. Og det vil han rigtig gerne vise, at han er Rudolf i Se de der, gamle der, klip. nu kan man se her, det er rigtig godt. Ja, her, han udstår som Rudolf. Her tager han sit hat af for at vise, han er et indre retsstyr. Ja, jamen jamen, det vil han rigtig gerne vise i hans anden video. Jeg tror lidt, han har indset, det er sgu ikke... tror ikke, han synes, det er så fedt at være et rensdyr alligevel. Altså, jeg Jeg synes, tror simpelthen, han har skiftet over til Michael Jackson. jeg tror, at han er Michael Jackson, og han er genopstået fra de døde. Det tror jeg. Det er faktisk en god idé. Og Men- det er også men- det, der relaterer lidt. Måske er han også Jesus, ikke? Og måske, eller prøver han at vise, at Jesus findes blandt folket et sted, ikke? Ja, Måske det. men ting jeg tænker lidt over, ikke? Ja, Der må være et eller andet kulturelt, et eller andet bestemt i det der, hvor det er, han tager den rå kaffe, du ved. Tager den op fra skabet, putter kaffe i lortet, ikke? Bare sådan hælder kaffe i lortet, ikke? Bare sådan tager kaffen, hælder lidt pisset i, og så bare putter hanevand i, ikke? Og så er det som om,
han drikker det ikke. Og han er ikke tilfreds. Hvad? Og så en hvad? Og så er han ikke tilfreds. Nej, og så senere i videoen, så tager han over og får noget ordentligt kaffe på kaffe, ved kaffemæren. Ja, det er rigtigt. Og det gør han jo senere i videoen. Ja, det er faktisk Og det er jo et tegn på, at ikke? Fy for satan, ikke? Er det her, hvad normale mennesker drikker, og så tager han over, ikke? Og så efter... Ja. Det kan man godt se der, ikke? Fordi han vil bare gerne have de der farver ud, ikke? Jeg vil gerne vise, at han helt fra starten af, pludselig kommer der farver, ikke? Og hvad fanden sker der, tænker man, ikke? Hvad fanden sker der? Og så viser han så senere, at det er party, det her, ikke? Men, det kan man også se. jeg håber lidt at se noget mere Rudolf fra ham. Det er bare lidt som om, du ved, den der dans der, ikke? Det er den vigtigste del af hele musikvideoen. Mm. Du ved... Ja, det er det. Det er simpelthen det, der udstår allermest. Og det er sådan virkelig, prøv lige se. Altså, det er jo mesterværk, det der. Ja, mange har kommenteret på det, og jeg synes, det er... Altså, han kan det hele. Han kan det hele, simpelthen. Ligesom Michael Jackson. Han er hele pakken. Ikke? Ja. Det vil jeg gerne have fat i igen. På det. Han er hele pakken. Prøv lige se den der dans der. Det er jo fuldstændig... Det ligner jo sådan noget afrikansk stribedans. Men prøv lige se det der. Jamen, ja. Jeg ser det lige nu. Det er jo fuldstændig ude af det sædvanlige. Du ved, han kommer ind der, ikke? Ja. Og jeg kan jo se, så kommer han ind der. Hvorfor svarer du mig ikke, står der, ikke? Ja, hvorfor og så står han og danser lidt som sådan helt vildt, ikke? Og hjemme i stuen, kan jeg se. Ja. Og så kommer han ind, så er han pludselig ved en fest. Ja, lige og der er party. Ja. Og så går han væk, og så kommer han vist tilbage med nogle drinks, og så visker han lidt i øret, ikke? Og, eller ja. Og så danser han videre, og så pludselig så danser han helt vildt, ikke? Ja, han danser bare helt vildt der. Ja. Og hvad kan vi sige til det, ikke? Hvad kan man sige til det? Altså, han kommer tilbage med en drink, han visker lidt i øret, ikke? Og så danser han, ikke? Hvad kan man sige til det, ikke? Ja. Det er jo det. Og så det er kun ham ser ud til det. Han står bare midt ude i det hele, og alle kigger på ham. Godt se, at han visker lidt i øret der. Ja, det er lige den der scene der, ikke? Hvor han visker lidt i øret. Det er de vigtige ting, ikke? Fordi det er der, han prøver sådan virkelig at få kysset frem, ikke? Men, nej. Jo. Jeg tror ikke, det er det. Jo, hvis du kigger lidt, så er det virkelig tæt på. Og det er sådan lidt lyserødt, du ved, det er sådan lidt lyserødt tema. Jeg tror ikke, det er det, han vil. Jo. Der. Nej, men der har jeg en anden mening. Det er lige præcis det, jeg tror, han vil. Jamen, du kan også se, så lige efter, så skifter den over til, han er ved en kaffebakke. Nej, en kaffecafé. Ja, kaffebaren, ikke? Ja. Det der med, så lidt som om, han er levelet op for den der gamle vandhane-kaffe, ikke? Ja, han leveler ligesom op. Vandhane-kaffen, ikke? Og så sådan lidt der, ikke? Det var sådan hans første forsøg på kaffen, ikke? Nu ser han ikke helt ud til at nyde på den samme måde. Nej. Så det er sådan lidt som om, han bare sådan går... Han prøver at sådan, du ved, level op, ikke? Så han tager simpelthen hen til en butik og køber en kaffe. Ja. Det jeg synes er lidt sådan, han også prøver at vise, det er det der med, at han er til fest, han har det fedt, ikke? Og han danser. Han danser, han kan også godt slappe af og drikke en kaffe. Ja, alene. Ja, det er selvom også det han har stadigvæk lidt punk i, selvom det er, han bare sidder og selvom han er kaffe. sådan et party beast, ikke? Ja. Så kan han jo selv sidde der alene med en kaffe ind på kaffebaren og synge, ikke? For sig selv. Og han er stadigvæk... Nej, han kan også være party inde på kaffebaren. Det kan man se, hvor det er, han danser op på bordet. Lige i den her scene her. Og det jeg synes er helt fantastisk, det er på et tidspunkt, sådan 3:10 i videoen, eller nej, 3 minutter. Vi er 3 minutter inde i videoen. Så se, at han begynder sådan at sidde, han sidder lige ved siden af af en pige til en fest, ikke? Eller sådan noget. Og så skriver han ligesom, hey til hende. Og det er en ny form for kommunikation, ikke? I stedet for at sige hej. De der tegn bagefter, ikke? Ja, det tror jeg for at vise, at noget, men det jeg tænker, ikke? Det er en ny form for kommunikation, han prøver ind. Altså, han vil simpelthen have, at folk står over for hinanden og skriver hej og sådan noget. De vil ikke, man kan ikke snakke længere. Nej, det er sådan mere, du ved, det er det der nye, moderne teknologi, emoji, ikke? Det er det, han prøver. Det er det, han har prøvet at få ud med sang. Kultur og ny teknologi. Det er simpelthen emojis, der står ud her. Altså, jeg håber lidt i hans næste sang, at han får noget mere Rudolf på, og at han og han ligesom leveler det op, ligesom han gjorde med kaffen, så han kan stå
foran et menneske og skrive til et menneske foran hende. Og nogle flere hvide dansemoves kunne vi godt tænke os. Ja, et nyt dansemove. Ja, du. Altså, det er virkelig dope, det der i slutningen der, ikke? Hvor der han danser sådan, du ved, han har sådan lidt citronmunde, ikke? Så danser han sådan lidt... Du kan se, der har han det rigtig hyggeligt. Og der danser han sammen med hende pigen, som det var, han fik kontakt med. Men de snakker ikke sammen, de danser bare. Du nemlig, kan se... og det... Ja. Og han er sådan... og det synes jeg er fedt. Det der er fedt. Og det er det, jeg tror bliver fremtiden. Ja. Men han begynder at råbe lidt af hende på et tidspunkt. Det synes jeg også lidt. Ja, der råber. Hold da op. Jamen, det accelererede der lidt. Og så, ja. Og så til sidst, så får han jo kysset frem, som snakker om. Ja, det der, det sker. Det var det, jeg sagde. Ja, jeg sagde det jo. Du kan se, jeg lover dig. Ja, så kommer kysset emoji. Det er rigtigt, det der. Det er lige præcis det. Og det var det også det, jeg sagde. Kan du huske der, hvor det blev det pink? Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Der, hvor det var, han viskede. Det var herovre. Der, hvor det var, at han viskede hende. Ja, så kommer lige over med drinken der, ikke? Ja. Og så giver han lige drinken, ikke? Og så visker han lidt i ørerne. Og det er der, det kommer virkelig tæt på, ikke? Ja. Det der, det er simpelthen bare sådan, du ved, der hvor det er, at han lige sådan, du ved, de der, hvor det er, han lige visker. Nu skal jeg lige finde det. Så sætter han sig ned, så visker han der, ikke? Men han er så tæt på, så bliver det næsten som om, det kommer sådan en orange lys. Ja, jamen det er som om, jeg indser noget nu, ikke? Ja. Som jeg ikke indså før, ikke? Når han står op der om morgenen, så står der, i beskeden, der står der simpelthen, jeg skal lige finde det. Ja. Der står der simpelthen, hey, fik dit nummer i går. Hvor blev du af i går? Nej, det var ikke ham, der skrev det. Det var der en, der havde skrevet til ham. Jeg tror, det er hende pigen, han mødte og kysse med den dag. Og det tror jeg simpelthen viser, at det er dagen før, eller det er dagen efter, han står op. Efter den fest der, han står op, ikke? Ja. Og det er derfor, han ser så forvirret, og sådan, han har set nogle ting, ikke? Og han er bange. Eller jeg ved ikke, om han er bange. Det synes jeg, han udstråler. Men ja, det synes jeg lige vil have ind som point, at det var, jeg tror det er dagen der, ja. Ja, men det er meget sådan, du ved. Men jeg føler, at vi har fået det lidt gennemført, det her. Ja, det er meget gennemført musikvideo, det her. Et smukt mesterværk af vores allesammens Albert Dyrlund. Ja, hvis du simpelthen spoler hen og holder pause på 2:53, ikke? Skal du faktisk se en, der hejler. Kan man det? Ja, og det tror jeg også er en del af hans kultur. Hvis du holder en stille ved 2:53, ikke? Så kan du lige se en, der hejler. Hvis du lige holder det til. Det kan man lige se der, ikke? Han hejler lige sådan hurtigt, ikke? Så bare sådan, det er lidt svært, så skal jeg skal finde det. Hvad? Hvem er det? Det er en krøllekarl, der hejler. Og det kan du se, det er 2:53, der kan du lige se, at han lige kommer op, men så glemmer han helt, der bliver optaget. Ja, det der kan du lige se. Jeg tror også han er gang, altså han er lidt nazisters, hans udtryk så. Altså det er som om, at det er sådan en hemmelighed. Det er som om, han selv er en jøde. Det forklarer det jo med næsen. Ej, det nej, ikke helt. Nej. Fordi den har noget af en Rudolf-næse, men det føles ikke helt som jøde. Det har jøder jo ikke, Nej, de har mere sådan, du ved. Men det er som om, at de vil op og markere lidt, at de er lidt sådan, vi vil gerne markere, at de er sådan lidt, Hitler og sådan noget, og sådan noget. De vil gerne markere sig lidt, ikke? Det er præcis det. Især ham der krølle Karl, som du sagde. Så han vil gerne sådan lige vise, jamen jeg holder med Hitler, ikke? Og så glemmer de optager. Nej. Men det vil han. Og det vil han. Og sådan er det. Ja. Men jeg føler, det er en god konklusion på det her. Ja, det synes jeg om. Og det ender med det. Jeg synes, det er en virkelig god slutning. Det er næsten ligesom sådan en slutning på en god Disney-film, ikke? Så kommer lige det der kys, det der hjerte-emoji der, ikke? Og jeg synes det er fedt, han er meget
ærlig i hans musikvideo. Altså der er ikke noget, altså han er meget sådan glad, og der... Men det er lidt som om, der er en ting, vi ikke helt har fået undersøgt helt. Ja. Lyricsene. Ja, det er det, vi lige skal gå igennem. Det er det, ja. Finder lyrikken her. Den er lige herinde. Okay. Er der lyrics på sangen, eller hvad? Ja, det er der da. Selvfølgelig er det det. Send over lige noget. Okay, det gør der. Det er super. Men der er lyricsene her lige for nu. Yep, jeg tror lige, jeg har mødt dig. Kender ikke dit navn. Okay. Ja, og det er jo et resultat af, at han ikke snakker med hende. Han sidder og skriver til hende lige overfor hende. Det er sådan virkelig sådan, ja. Ja, og det synes jeg er fedt, han gør det. Og revolutionerende. For det er en ny ting for ham. Alt der fik var et kys en nat i København. Og det er sådan lidt det kulturelle, ikke? Alt han fik, det var et kys. Men han understreger også sådan lidt, at det var en nat i København, ikke? Så det var lidt specielt, fordi det var i København, ikke? Det var ikke hvilket som helst sted på fucking kloden, vel? Nej. Det var det kulturelle sted København, ikke? Og det var simpelthen, alt han fik, det var bare et kys. Men han er ikke tilfreds med et kys, han vil have mere. Nej, det vil han. Han stræber altid for mere, Albert Dylan. Og det har vi også set, og det har vi også set i hans gamle videoer. Altså, lad os lige spille det her. Hvad er det? Hvad er det? Er det bare sangen, eller hvad? Det er bare sangen. Jeg skal bare lige se. Han så bare så tiltrækket ud heroppe, at det var... Tænkte jeg, så kunne det være, at der var noget specielt heroppe, men det var simpelthen bare sangen, der spiller hernede i hjørnet. Nå. Men så skrev han, du løb hurtigt væk, fik dit nummer gemt. Og det der med, der er mange, der var... Også som han understreger i hans Hellerup-dreng, som jeg ikke lige kan finde. Men i Hellerup-dreng understreger han også, at det er, at hende der pigen, hun kun vil have en eller anden. Så er der, han siger, at han ikke har nogen penge, og heller ikke har Ralf-tøj, så vil hun væk. Ja, og der understreger han også ligesom, at altså han vil gerne have mere, du ved. Han vil have mere. Ja. Men der er mange piger, der ikke helt er så interesseret i hans Rudolf-næs. Nej, jeg synes altid, altså, jeg synes egentlig, det gik meget godt. I den her video. Altså for ham. Men det har været illustreret, at han har mere succes den her gang. Altså, jeg kommer tilbage nu efter Hellerup Dreng, og nu har jeg mere succes. Ja, præcis. Altså, nu får jeg flere, nu laver jeg flere damer, ikke? Og det er det, han vil vise, ikke? Præcis, ja. Altså, at jeg lavede Hellerup Dreng, den blev meget populær, og nu der var jeg mange damer, ikke? Ja, præcis. Det var jeg ikke i Hellerup, ja. Han lavede damer, fordi han understregede, at det var, at man ikke behøver at være en rig fætter for at være, men han gemmer. Men fik dit nummer gemt, skriver han her. Ja. Og han får lige nummeret gemt. Ja, som om han så lige, du ved, sådan så. Ja. Du ved, det er sådan lidt, han holder det sådan over hende, som om det er, at hun sådan ikke slipper væk, ikke? Hun troede lige, hun kunne slippe væk, ikke? Og sådan, ja, det kan du også se her. Det kan du se. Det kommer faktisk lige i næste tekst. Det var faktisk så godt som spået. Du vil ikke have en kæreste, men så let slipper du ikke. Nej. Men du slipper ikke så nemt, står der. Det er næsten det samme. Men nej, det gør det ikke. Det kan man se, han får lige nummeret gemt, ikke? Han er simpelthen vilddyr. Alt de fik var et kys, men han vil have mere. Ja, han er simpelthen, så slipper du ikke så nemt. Og det er jo der, han kommer op til temaet med voldtægt. Og det... og jeg kan jo godt forestille mig, altså Albert Dyrlund, altså han er jo en stor stærk mand, altså jeg kan jo godt se mig blive voldtaget af Albert Dyrlund. Det kan jeg da godt. Altså det kan jeg da godt se, det skal der ikke være tvivl om. Altså det er faktisk lidt farligt det her, ikke? Fordi han understreger jo, at han er en hardcore predator, ikke? Men han går efter byttet, kan man sige. Og det er jo så og det er jo der jeg siger, altså kan det bare være sådan lidt eller er det sådan lidt nu voldtager han personen, ikke? Og det kan vi jo ikke vide. Det er sådan lidt, du ved, det vil han have lytteren til at tvivle lidt på, ikke? Ja. Men videre. Så videre til omkvædet. Omkvædet, det bliver spændende. For jeg kunne se det på dig. Mærke det på dig. Der var kemi. Og det er simpelthen det der med, at du ved, han har det der sådan, du ved, det der beast vision, ikke? Han kan bare se sit næste bytte, ikke? Ja, han kan se hende der. Hun skal, ja. Og det synes jeg også lidt holder op på teorien, at han er voldtægtsforbryder. Det er lige præcis det. Og han har, altså det er som om han har sådan en speciel, sådan, du ved, han har en superkraft, ikke?
Han har det der Predator Vision. Han ved, hvad han går efter. Og han får det. Han får det. Og det er også det der. Men du slipper ikke så nemt, altså. Det gør du ikke. I hvert fald ikke for det gør jeg så. Nej, men jeg vil ikke have noget med dig at gøre. Okay. Men så nemt slipper man ikke. Ja. Altså, det... Ja. Næste linje. Og jeg synes, vi kunne holde kontakt. Se, hvad det kunne blive. Og det her, hvor det er, at han prøver lidt at tage den her. Han prøver at bait lidt, ikke? Han tager fiskestangen ud i vandet, og så prøver han bait lidt. Ja, det er også, det er svært, synes jeg. Det er ikke det svære, men... Han prøver at virke sådan. Du ved, han prøver at virke uskyldig. Her. Ja, han prøver at virke som om, at det er bare sådan lidt, du ved, ja, kom nu, mand. Ja, nej, men du ved, han prøver sådan... Det er sådan lidt som om, han ikke rigtig sådan viser, at han er The Predator, han er. Ja, altså, nej, han er en Predator. Ja, men det er så lidt som om, han prøver at gemme det her, indtil da han går tag. Ja, jeg synes også, i videoen, der viser han, at det er ham. Altså, det er ham, der kan danse, altså på klubben. Jamen, altså, hvor end han er. Det er ham, der sådan altså, står der, ikke? Ja, du kan se, ja, han viser virkelig, at han er alpha male. Han er bare alpha malen, ikke? Ja. Du kan også se, han har sikkert fået den der graf, der er gratis, fordi han troede ham. Ja, men videre til næste. Ja. Og jeg synes, vi skulle holde kontakt og se, hvad det kunne blive. Jamen, det har ja. Selv dine veninder synes, at jeg er for vild, at jeg er the shit. Så der kan man se, han har også, han har simpelthen også manipuleret hendes veninder. Ja. Og altså, det her, han har vildt. Altså, han har jo, altså, de synes, han er shit, ikke? Han er en lort. Men, ja, så han har simpelthen bare manipuleret dem til at være på hans side. Og det her, jeg tror ikke, de er på hans side. De siger, han er shit. Han er the shit. Han er lort. Han er en lort. Og det er nemlig det, som det er, at man ikke helt, som de fleste, den skarpe ser ser det nok, men der er mange, der ikke helt lægger mærke til, at det faktisk ikke er, at han er the shit, som om han er bare det vilde nu. Og det tror jeg det er faktisk, hans veninder, de har jo blevet lukket inde af ham her. Han har jo taget dem til fange. Og da de kom fri, så havde de bare synes, at han er shit. Jamen, altså. jeg tror, han har haft voldtaget dem alle. Men det er min fejl. Det er min mening, men jeg bliver ved at skrive, så hvorfor svarer du mig ikke? Jamen det er jo nok, altså der tænker jeg lidt... Det er nok det der med, at hun har lidt tråden af, at han er en predator. Ja, jeg tror ikke, kunne være noget at gøre med ham. Nej. Men det er jo også, og der forstår jeg godt, at så tænker han, jamen så skriver jeg igen. Ja. På at det er sådan, det virker hver gang. Ja. Altså, så det er der, hvor vi kommer til, ja. Du ved, så hvorfor svarer du mig ikke? Altså, han undrer sig virkelig, fordi du ved, alle hans bytter, ikke? De har jo bare, alle hans bytter, ikke? Eller, det jeg ved ikke lige, om jeg sagde det er forkert, men du ved, alle hans bytter, ikke? De har jo bare, du ved, taget det på baiten, ikke? Og så de simpelthen bare gripped fast, ikke? Jeg ved det ikke, jeg synes bare, han kan ikke vide det. Det er sådan lidt, du ved, han undrer sig over, hvorfor hende her ikke falder i fælden, ikke? Ja, men så kommer det samme igen i omkvædet, og nu er det vers 2. Jeg har taget mit valg. Nu og hvad er det for et valg? Ikke? Og det er som, nu har hvad er det her for et valg, ikke? Du skal være min. Ja, og det er jo sådan lidt, altså, hun har, han bliver ved med at skrive, og hun svarer ikke, men nu har han simpelthen sagt, nu har han taget et valg selv, og de har ikke taget valg sammen. Du ved, de er jo ikke blevet kærester. Vel? Han har taget valget og siger, nu skal... Han er simpelthen alfa male her. Det udstår han virkelig som værd. Ja, og nu siger han, du skal være min. Og så siger han, at nu, der bindestreger han, at hun skal være hans. Og så siger han, at en lækker pige som dig skal ikke være alene. Og det tilstreger til, at han mener ikke, at de skal være alene. Det må de ikke være. Nej, de skal være sådan, du ved, de skal gemmes i hendes hule. Ja, de skal være sammen. Ja. De skal ikke fornøje sig noget andet. Du er en single pige. Gør det hele selv. Altså spørgsmålet er her, ikke? Altså siger han, at hun gør det hele selv, eller er det en kommando det her? Så må vel han vil holde hende som slave. Det er spørgsmålet her. Jamen jeg synes fordi det er... gør det hele selv, det lyder meget som kommando. Du er en single pige, gør det hele selv. Altså sådan, når du bliver min, så skal du gøre det hele selv. Ja, der står det ikke. Ja, det kan jo både være to ting. Den er lidt tricky, synes jeg. Den er meget tricky, den der. Jeg ved ikke helt, hvad han vil udstå med den her. Jeg ved ikke helt, hvad han vil med den tekst.
Jeg tror, den er for gentænkt for min intelligens. Den er... Ja, det tror jeg virkelig også. Men det er sådan lidt... Jeg tror tror ikke, det er jeg fordi, kan- han vil have hende til at gøre alt selv. Han vil have hende som slave, simpelthen, tror jeg. Jeg kan gennemskue den her. Den er for godt. Det er for meget, det bliver vi nødt til at springe over. Så Ja, vi den går er for videre godt til skrevet. næste. Men jeg er det hele værd, så lad mig bare... så lad mig nu fortælle. Ja. Så nu prøver han sådan lidt, du ved, at få hende på baiten igen, ikke? Fordi du ved, hun svarer ikke, hun prøver virkelig at komme væk, ikke? Men nu har han simpelthen besluttet, du skal være min. Så det er virkelig her, hvor han prøver igen. Men jeg er det hele værd, så nu prøver han at fortælle, hvorfor det er, at hun skal følge efter ham, ikke? Og fordi, hvorfor du skal være min, ikke? Og det har han jo valgt nu, ikke? Men hun er stadigvæk sådan lidt, det tør hun ikke. Men nu viser han hende simpelthen, hvorfor. Ja. Og det kommer simpelthen her. Eller er det bare det samme? Nej, det er ikke det samme. Det er et andet omkvæd, det her. Så det bliver meget spændende. Så nu kan vi se omkvædet her igen, ikke? At jeg kunne mærke det på dig. Det er det samme. Nej, det er bare det samme. Nå, jeg tror... Nå, det er bare det fordi, der står... Han har bare lige vendt det om. Jamen, han har bare lige vendt det om. Ja. Han er... Det var smart af ham. Nå, jeg synes... Ja. Så det er simpelthen den grund, hvorfor det er, at han synes... Men et spørgsmål er her. Hvorfor synes han, det er en god grund, at... Hvorfor skulle han forklare det som, at... Altså, hvorfor han var i gang med at forklare, hvorfor det var, at han var det hele værd, og nu skal han fortælle, hvorfor han var det hele værd. Hvorfor siger han så det der om, at hendes veninder, de sagde, at han var the shit? Jeg synes, at... Var det fordi, han prøver sådan... Det er da bare svært at gennemskue den der, ikke? Hvad for en? Altså... Du ved, når det er, han prøver, han siger jo, nu vil jeg fortælle, hvorfor er det hele værd, ikke? Og så, hvorfor fortæller han så det der om, at hendes veninder har sagt, at han er shit? Det er lidt det. Det er lidt tricky. Ja. Det er et spørgsmål, jeg lige har tænkt lidt over. Jamen, jeg tænker... Er det for sådan lidt at udstå, og sådan... Jeg forstår det ikke helt. Jeg tænker, sangen er... et mesterværk. Ja. Og der vil jeg gerne slutte den af, tænker jeg. Det tænker jeg også bare. Men... Ja. Simpelthen et mesterværk. Meget dyb og kulturelt og sådan noget. Mange gemte detaljer og meget gennemtænkt sang. Man kan Ja. se, at han virkelig har tænkt... altså, den er ikke... du ved, den er ikke egnet til... Altså, børn og folk, der ikke ligesom forstår sådan noget dybt og gennemtænkt musik, du ved. Det er virkelig, du ved, sådan virkelig, du ved, han har tænkt det meget igennem. Det er sådan virkelig sådan en ting, film, eller en film. Ja, det er virkelig sådan en musikvideo, hvor det er, man bare skal... Melodien og det hele, og, Ja. og Du sangen, ved, det var det der, jeg og forklarede alt sådan lidt før, ikke? Tekst, Du ved, det er den der slangemelodi der, ikke? Ja, Den der, genial. der lyder som den der pivende slange der, ikke? Den der, lad os lige høre. Det er den der slange der, og det er også den melodi, der sådan er i Hellerup Dreng, hvis der man lytter godt efter, ikke? Ja, det er bare sådan lidt mildere slange. Men det er lidt som om slangen, det er hans dyr, ikke? Ja. Det er sådan lidt hans predator-dyr. Det er hans indre dyr, tror jeg. Du ved, han er også lidt... Det er lige præcis det, han er. Han er lidt ligesom slangen for Adam og Eva. Ej, jeg synes... Det synes jeg er lidt i ham. Det er lidt i ham. Jamen, jeg synes mere, han er... en slags Michael Jackson, eller Jesus, men ja. Det er lidt en blanding, synes jeg også. Men det synes jeg simpelthen afslutter det her. Ja. Så ja. Smuk sang. Smuk mand. Meget smuk mand. Albo Dyrlund.